Mød Michael. Michael har fået myrer på terrassen, i udestuen og nu også i køkkenet. Der må gøres noget, for han bor i et myrebo. Med myrer på hjernen drøner Michael hen i byggemarkedet og køber lokkedåser. Der er forresten også lige et vipsebord, som mulver op i haven. Ah, alle de midler koster kassen, og lige meget hvor grundig han er, kommer både myrer og mulver op igen. Jamen, hvorfor tager du da ikke bare fat i Myreekspressen? Vi er landsdækkende og kommer overalt. Vi klarer alle skadedyrsproblemer og giver aldrig op. Det gør både myrer, muldvarpe og vipse til gengæld. Og vi klarer også mus og rotter uden brug af gift. Kontakt os nu via vores hjemmeside myreekspressen.dk.